Velkommen her til intro til sigen om evolution og skabelse. Grunden til, at vi på Oplev Jesus har den her sige om evolution og skabelse, det er for at afsløre den store bedrag, som evolution i virkeligheden er. Evolution er en kæmpemæssig bedrag. Det bygger på løgne, og det vil du se, når du ser de her videoer, vi har med Ken Hovind. Ken Hovind, han holder foredrag rundt omkring i det meste af verden, og han har en hjemmeside, som hedder drdino.com. Han udløjer samtidig på hans hjemmeside 1,5 millioner kroner til hvem som helst, der kan bevise, at evolution er rigtig. Men hans penge de er sikre, fordi evolutionen kan ikke bevises. Evolutionen bygger på løgn. Evolutionen bygger på bedrag. Hvorfor ønsker vi at afsløre evolution? Jo, fordi den tankegang, som ligger bag evolution, er ødelæggende. Den tankegang, som ligger bag evolution, prøver at give mennesker en forkert billede af livet. Prøver at give mennesker en forkert billede af, hvem Gud virkelig er. Der er 4 spørgsmål, som alle mennesker prøver at stille sig selv. Hvem er jeg? Hvorfor er jeg her? Hvor kommer jeg fra? Og hvad sker der, når jeg dør? Og dem her 4 spørgsmål prøver forskellige religioner også at svare på. Inklusiv evolution. Som i bund og grund er en religion, som handler om tro. Og evolutionen prøver at svare på de her 4 spørgsmål. Men hvis man skal gøre det meget kortere, give en svar på spørgsmålet, og hvis man virkelig 100% fuld og fast tror på evolution, og tror på det Big Bang, jo, så er der ingen grund til, at du er her på jorden. Der er ingen formål med dit liv. Du er bare noget plasma for mange millioner år siden, der skyldte op på strengen. Du er bare en molekyle, der udvikler sig. Der er ikke noget værdifuldt ved dig. Bund og grund var det bære, du ikke var her. Bund og grund var det bære, du tog dit eget liv. Fordi det eneste, du gør, hvad er det, du forurener. Du ødelægger naturen. Men det er ikke det, Gud siger. Gud han siger noget andet. Gud han siger, at du er værdifuld. Gud han siger, at han har skabt dig. Gud han siger, at han har skabt dig med et formål. Det er at søge ham og finde ham. Gud siger, at han har en kald, en plan, noget som du skal gøre for ham. Og tankegang bag evolution og bag hvad Gud siger, er så vidt forskellige. Og evolution bedraget hindrer mennesker i at se, hvem Gud er. Hindrer mennesker i at tage imod Guds ord. Hvorfor? Fordi de har hoppet på den bedrag, det i virkeligheden er. Hvis vi taler om evolution og alt det her, så startede det ikke med Charles Darwin. Det startede med Satan. Satan han er en løgner, og det har han været lige fra begyndelse, siger Bibelen. Og der står også i Bibelen, hvordan Satan han udgiver sig for at være en lysens engel for at forføre mennesker. Og hans tjener derfor udgiver sig også for at være retfærdige og gode tjener. Og det ser vi i dag, på at Satan er en bedrager. Han kommer for at forføre mennesker igennem løgn, igennem bedrag, igennem evolution. Og mennesker, de tror blindt på det, og uden de måske selv er klar over, så tjener de ham ved at tale godt for evolution. Og ved at der komme løgne for at få mennesker til at hoppe på det. Hvis vi taler om evolution og det her med løgn, så Hitler, han brugte meget evolution til at udrette det, som han gerne vil. Han brugte evolution til at forføre masser af mennesker, og til at få dem til at slå millioner af jøder ihjel. Han brugte tankegang, som ligger bag evolutionen, til at fortælle, at jøderne de hænger med de. Det vil sige, at evolution og tankegang var skyldige, eller var en af årsagerne til, at Hitler fik den fremgang, han gjorde. Hitlers kampagnechef har udtalt sig, at det er lettere for folk til at tro på en stor løgn, bare den bliver fortalt nok gange. Og han siger videre, at det er ikke sværere for folk til at tro på en stor løgn, som at få dem til at tro på en lille løgn. Bare den bliver fortalt nok gange. Hitler han fortalte løgn nok gange, om at jøderne de var intet værd. De var som rotter, og de skulle udryddes. De var en svag race. De havde ingen værdi. Og den her løgn sidder vi i dag, 50-60 år efter, og tænker, det var en løgn, det er da ufatteligt. Hvordan kunne folk tro på det? Men jeg håber også, at det bliver sådan, når vi taler om evolution. At om nogle år, så vil folk se tilbage og så tænke, jamen
hold op, hvordan kunne vi tro på evolution? Hvordan kunne vi tro på The Big Bang? Fordi der er jo ingen beviser. Det hænger jo slet ikke sammen. Så evolution er en kæmpe løgn, som er blevet fortalt nok gange. Igennem skolebøgerne, hele vejen op, når du ser tv, hører radio igen og igen, læser bøger, så kommer den ind igen og igen og igen. Men for at man kan tro på den her løgn, som evolution i virkeligheden er, så må der være en gram af sandhed i, fordi ellers skal folk ikke tro på det. Og der Ken Hove, han kommer med en eksempel fra hans eget liv. Han bruger en banan. Da han var 6 år gammel og skulle have morgenmad, så var der kun én banan tilbage. Og den vil hans brødre også gerne have. Så de prøvede at overtale ham til at give ham banan, men han ville ikke have den, fordi det var hans. Brødrene, de tænkte sig, jamen så må de løbe sig til banan. Så de sagde, hey Ken Hove, eller Ken, ved du hvor bananen stammer fra? Og en dreng på 6 år, han havde ikke helt styr på det, så sagde han, den stammer fra Brasilien. For mange år siden i Brasilien, der var der nogle kæmpe store edderkopper, som hang op i træerne. Men lige inden de døde, så foldede de ben op under sig og døde. Og efter de døde, så blev der dannet sådan noget skin og noget rundt om dem. Og det blev til en banan. Så en banan, det er en edderkop, der er død, og så er der blevet dannet det der rundt om. Ken Hove, han troede ikke på løgn, sagde, nej, det passer ikke, jeg kan ikke tro på den her løgn. Det passer ikke, jeg tror ikke på det, jeg tror på det er en løgn. Så sagde brødrene, jamen så åbn selv bananen og kig. Og inde i bananen, der vil du finde nogle brune pletter, derfra, hvorfra benene af edderkopperne var. Han troede ikke på det, men han åbnede bananen for at kigge. Og da han åbnede bananen og kiggede, så rigtig nok, inde midt i bananen, der var der nogle brune pletter. På grund af de her brune pletter, så spiste han ikke banan i 3 år, fordi han troede på det. Det er det samme med evolution. Evolution er ikke bevist. Det er gætteri. Men så siger man, jo må åbne selv og se, og så tager man et eller andet, som kan bevises, men som egentlig ikke peger hen på evolution. Men bare noget, der kan bevises på en eller anden måde, og så siger vi, se her, hvad sagde vi? Det her, det er rigtigt. Og det vil du se, når du kigger på den her video. Evolution er en kæmpemæssig bedrag. Det er ligesom den måde, man laver rottegift i dag. Man tager 99,9% mage, almindelig mage, og så putter man 0,01% gift i. Men giften gør, at det er dødeligt. Hvor evolution, det er dødeligt, det er farligt. Når vi taler om evolution, så er der 6 forskellige former for evolution. 5 af dem kan ikke lade sig gøre. 5 af dem er løgne, 5 af dem er bedrag, 5 af dem hænger slet ikke sammen. Men der er en, der er en, der er rigtig. Der er en af formerne, som kan bevises. Der er en af dem, som er korrekt. Men det man gør, det er, at man blander det hele sammen. Og så kommer man med noget, som slet ikke hænger sammen. Så kig på dem her videoer. Hvis du har svært ved at forstå engelsk også, så bare start med at kigge på dem her introer, jeg har lavet til hver eneste video. Hvor jeg fortæller en masse bevis, jeg kommer med en masse beviser og fortæller en masse spændende ting. Men hvis du tror på den her løgn, så kig til det og lad sandheden afsløre løgn. Gud velsigne dig.